Mega chok, jeg nok har fået nu her til aften. Det banker på min dør, og jeg går ud og åbner. Jeg venter jo ikke nogen besøg eller noget som helst. Og så står der en eller anden fra hjemmeplejen, tror jeg nok, det var, eller sådan noget lignende. Om jeg havde hørt noget til min nabo? Og nej, det havde jeg jo ikke. Fordi jeg har godt nok hendes nøgle, hvis hun falder om, eller et eller andet i den stil. Så får de nøglen, og de siger, at de har prøvet at kontakte hende, men der er ikke nogen, der åbner. Og de kommer ind med nøglen om lidt, og jeg sidder jo der. Ej, fuck, hvad nu, hvis der er sket noget? Og hvordan skal man reagere? Og alt muligt, ikke? Fordi altså, jeg kan rigtig godt lide mine naboer. Men de kommer så ind, og jeg står, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Og de siger, huset er tomt. Hold da kæft, mand. Det gav mig sgu lige det største chok. Ja, jeg har haft det et stykke tid. Men jeg er rigtig glad for, at der ikke var sket noget i hvert fald. Hun ligger nok på hospitalet, eller er på besøg et eller andet sted. Så, ha' god aften, ikke? Og hold lige et øre på jeres nabo en gang imellem, fordi, ja, man ved jo aldrig. Hej.